Benjamin Lobo Vedel, du er lige blevet den første danske guldvinder ved junior EM siden 1977, og den første hos mændene. Det var utroligt spændende. Tror du selv på det på de sidste meter? Det var virkelig op og ned. Altså først var Carsten foran, og så var jeg foran, og så bydde det lidt om i par gange, og så kom der lige det sidste dyk for mig, ja. Og det tror jeg var lige det, der bestemte, at jeg kom ind først. Og så det blæste ret kraftigt. Hvordan oplevede du vinden på den modsatte langside? Jamen, så snart vi kom ud af første kurve, så var der latterligt meget vind. Og det tager også en del på os. Vi får lige et halvt sekund langsommere speed, end vi gerne vil have. Så ja, det gør meget. Der har jo været et vist forventningspres på dig. Hvordan følte du det op til finalen? Altså, i hvert fald de sidste tre dage, det har været noget mentalt mest hårdt, jeg nogensinde har prøvet. Det har været fantastisk, men det har også været ekstremt tærende. Men jeg synes selv, jeg har klaret det godt, og jeg er virkelig tilfreds med det, jeg selv har lagt i det. Så. Hvad sagde din træner Erik Barslev til dig lige før finalen? Han sagde, at nu skal jeg bare løbe mit eget løb. Jeg skulle ikke tænke på de andre. Jeg havde allerede gået og snakket om, jamen, det ville også være fedt nok med en sølv og en bronze, men han mente, nu skal jeg fokusere, og det var bare at se min egen vej, og så skulle det nok gå. Nu står du så med en guldmedalje om halsen, så må du jo sætte dig et nyt mål. Og du er jo ung nok til at være med næste år, hvor der er junior-VM i Rusland. Det bliver nok endnu skrappere konkurrence. Det gør det nok. Men må det ikke nok, at vi skal klare det. Nu har vi i hvert fald i år haft et rigtig flot hold med. Og der synes jeg også, at der var ekstremt god stemning blandt os. Og det tror jeg også førte til, at jeg kunne tage presset bedre. Så må det ikke, at hvis vi også i samme grad kommer afsted, så ikke skal klare os på samme måde, som vi gjorde i år. Med din bedste tid, 46.01, så er du kun lidt over et halvt sekund fra OL-kravet. Er det et erklæret mål at komme til OL næste år? Jeg ved ikke, om man kan sige erklæret. Altså, hovedmålet næste år, det er helt klart junior VM. Så OL, det må vi tage som en bonus, hvis vi klarer det. Jeg er selv overbevist om, at nu er jeg forbedrer mig et sekund hvert år, så må det ikke komme nærmest af det. Vi håber, det lykkes. Tak skal du have.